under en chatbox, hvor I kan skrive spørgsmål. For som flere af jer allerede har fanget, så kan jeg køre, hvad I siger. Så hvis I har spørgsmål, så skal I så lige skrive dem ind i chatboxen. Jeg tager ikke lov at få taget alle spørgsmål undervejs, men jeg skal nok lige tage et opsamlingsheet til slut, hvor jeg sikrer, at alle spørgsmål bliver besvaret. Og så kan jeg lige sige, at det øverste højre hjørne af præsentationen, altså det store billede, I har, der er sådan en lille udvid ikon. Og hvis I trykker på det, så kommer præsentationen og de billeder, jeg vil vise jer op og fylder hele skærmen. Og så kan I altså altid trykke på Escape, hvis I vil tilbage ud til billedet, hvor I har det store overblik. Sidder ved en smartphone eller en tablet, så bør I have et stort billede, og hvor I så ligesom lige kan swipe, lige kan trække til siden og skifte imellem de her forskellige vinduer. Og der anbefaler jeg selvfølgelig, at de primært er på præsentationsdelen, så I kan se de her mange billeder, jeg gerne vil vise jer undervejs. Og så kan jeg også lige sige, at jeg satte foredraget til at optage, og det er for, at så kan jeg sende et link ud til optagelsen. Det kommer inden for en uges tid. I skal ikke lige blive tålmodige, hvis ikke det lige er kommet i morgen eller over morgen, så behøver I ikke skrive til mig, det skal nok komme, men nogle gange så kan der lige gå op til en uge, før den er ordentligt igennem systemet og sendt ud til jer. Men så kommer den altså ud til jer på mail, så I enten kan se den igen, eller I måske har nogle medrejsende, som ikke har haft mulighed for at deltage nu her, som også lige skal se det. Så den kommer altså ud til jer inden for en uges tid. Men nok omkring teknikken. Mit navn det er Niels Kærsgaard, og jeg er butikschef i vores afdeling i Aalborg. Jeg har arbejdet her ved FDM Travel i 15 år, og i de 15 år er det blevet til 8 rejser til USA og Canada. Så ja, det skal altså ikke være nogen hemmelighed, at jeg elsker at tage på ferie i USA og Canada. Og derfor har jeg også glædet mig rigtig meget til i dag, og til at få lov til at fortælle jer omkring den fantastiske oplevelse, det er at køre i autocamper i USA og Canada. Det er simpelthen bare nogle lande, der byder på så mange storslåede, smukke og også meget unikke naturoplevelser. Blandt andet i form af de her mange nationalparker. Og de opleves altså bare på allerbedste vis i en autocamper. Og der er jo heldigvis kommet gode nyheder derovre fra. For en måneds tid siden, der åbnede Canada for færdigvaccinerede danskere. Der er nogle ganske få vacciner, der ikke er godtaget, men langt de fleste vaccinerede danskere kan rejse til Canada nu her. Og vi har altså haft de første kunder afsted her efter coronaen, så det er jo bare skønt at se, som verden den begynder at åbne op igen. Og USA meldte altså også ud her for 2 uger siden, at de kommer til at åbne senere i år. Igen, hvis man er færdigvaccineret. Vi mangler lige de endelige detaljer, men forventningen er engang i løbet af november. Uanset om vi skal til USA eller Canada, så har I altså trygheden ved, at vi er medlem af Rejsegarantifonden, og at vi går ind og giver sådan en udvidet garanti. Og man kan sige, til Canada er det i bund og grund, hvis I rejser fra dags dato, fordi de er åbnet op. Til USA har vi sat en dato, hvor udrejsen bare skal være efter den første i første. Så snart de kommer med en dato, der ligger tidligere end det, så kommer vi til at dække fra den dag også, hvis I gerne vil rejse allerede i november og december. Men ellers så dækker vi, hvis bare udrejsen er efter den første i første. I må gerne bestille rejsen allerede nu her. Det er bare selve udrejsen, der skal være efter den første i første. Så går vi altså ind og giver en garanti, som sikrer, at I får hele rejsens pris refunderet, hvis I alligevel ikke må rejse for de danske, amerikanske eller kanadiske myndigheder, så vil I altså få hele rejsens pris refunderet. I skal altså bare bestille en pakkerejse ved os, og det kan fx være en kombination af fly og autocamper, som det skal handle om i dag. Derudover, så ved at købe en pakkerejse ved os, så er I altså også sikret, hvis et luftfartsselskab, en autocamper udlejer eller lignende går konkurs. Og det er der måske bare en øget risiko for her i kølvandet på coronaen, som har ramt dele af rejsebranchen rigtig, rigtig hårdt. Og om man for eksempel køber flybilletter på nettet, og luftfartsselskabet går konkurs, så er det altså bare synd og skam. Pengene er tabt. Har I stedet for købt dem som en del af en pakkerejse ved os, så går vi altså kvit og frit ind og booker jer om til en anden afgang med et andet selskab, men uden det koster jer en krone. Så det er igen sådan en god sikkerhed, I får, når I køber en pakkerejse ved os. Og ja, så kan jeg altså ikke lade være med at prale med, at vi 5 gange siden 2012 er blevet kåret til Danmarks bedste ferierejsebureau. Blandt andet ved den seneste kåring, og det er selvfølgelig noget, vi er rigtig, rigtig stolte af. Men ikke et ord mere om os. Det er USA og Canada, I vil høre om. Og der er det jo USA og Canada i autocamper, det skal handle om. Og der skal jeg lige sige, det er sådan et lidt anderledes foredrag, end dem vi typisk holder. Fordi normalt så vil vores foredrag omhandle en bestemt destination, hvor vi går i dybden med de oplevelser, der er i det pågældende område. Der er det her foredrag lidt anderledes. Det kommer til at indeholde lidt mere sådan praktisk information i forhold til fordele og ulemper ved en autocamper. Hvorfor nogle autocamper, man kan vælge imellem.
hvad man skal være opmærksom på, inden man bestiller, inden man tager afsted, og når man er afsted. Så sådan en lang række praktisk information. Og jeg tænker også, at det er derfor, I tilmeldte jer foredraget her, at det er noget, det I gerne vil høre mere om. Og ellers er der så nogle bestemte områder i USA og Canada, I gerne vil høre mere detaljeret om, så har vi altså andre foredrag, som går i dybden med de enkelte områder. Og dem kan jeg så tilmelde jer inde på vores hjemmeside. Og ellers så er I altså altid meget velkommen til at tage fat i mig efterfølgende, hvis I har spørgsmål. Jeg sender jer en mail i morgen formiddag, hvor I har mine kontaktinformationer, og så er I altså altid velkommen til at kontakte mig, hvis I har spørgsmål til noget af det, jeg har gennemgået på foredraget, men også hvis I kunne tænke jer en snak omkring jeres rejse, så hjælper jeg altså rigtig gerne med at få sat den helt rigtige rute sammen til jer og talt om de oplevelser, I nu kan få i området, så vi sikrer, at I får den bedst mulige rejse, når I tager afsted. Så kontakt endelig mig efterfølgende, det er I meget velkommen til. Ellers så dagens program, der starter vi med lidt med, hvorfor man overhovedet skal vælge en autocamper. Der er måske nogen af jer, der er afklaret med det, men der sidder måske også nogen, som overvejer, om det egentlig er den ferieform, I skal vælge. Så der taler vi lige lidt fordele og ulemper, og hvorfor det kan være en god idé at vælge en autocamper. Har man bestemt sig for, at det skal være en autocamper, jamen så er der en lang række forskellige modeller, man kan vælge imellem. Dem skal vi kigge lidt nærmere på. Så er der noget i forhold til bestilling og afhentning, nogle gode tips og ting, man skal være opmærksom på i den forbindelse. Når autocamperen så er blevet hentet, så skal I ud og bo på nogle campingpladser, og der er der altså også en lang række forskellige muligheder i USA. Så har jeg sat et punkt på, jeg kalder on the road i en autocamper, og det er sådan lidt praktisk info, lidt gode tips and tricks osv. i forhold til, når man skal køre rundt i USA. Og så til slut, så har vi noget omkring turforslag i autocamper. Så det er de her ting, vi skal have omkring, og jeg kan sige, der bliver... Altså jeg har ligesom forsøgt at samle sådan alle de her spørgsmål og de her ting, som jeg ligesom har oplevet igennem de her 15 år, at vores kunder gerne vil vide omkring autocamper, og så fylde det ind her, og så håber jeg, at I er endnu klogere på det her om en lille times tid, når vi er ved vejs ende. Og så bliver der altså muligt for, at I kan skyde ind med spørgsmål til slut. Men lad os kaste os ud i det. Hvorfor skal man vælge en autocamper? Ja, jeg synes egentlig billedet her, det siger det meget godt. Det skal I altså, fordi I kommer ud midt i naturen. Er I mest i store byer, så det er nok ikke autocamperen, I skal vælge. Men er naturoplevelserne i højsædet, så er autocamperen altså bare fantastisk. I kommer altså ud og kan overnatte lige midt i naturen. Når I kører mellem stederne, og I lige kommer forbi et flot naturområde, så kan I altså bare gøre stop. Det kan I selvfølgelig også i en bil. Men det, jeg synes, der er ret skægt her, det er, at der kan I jo slå campingbordet ud, campingstolene, og måske sætte jer og tage frokosten sammen med bisonokserne her. Det er altså en ret fed og unik oplevelse, man kan få med der. Her er det et eksempel på en frokostpause ved Florida Keys. Så kommer man et sted, hvor der lige er mulighed for en dukkert. Jamen, så er det fede jo, at man har jo huset med sig, så det er nemt lige at klæde om til badetøjet og hoppe i vandet, hvor... børn eller voksne vandhunde, de lige kan få sig en dukkert. Det synes jeg selv er skønt. Så kan man stå og finde frokosten frem, imens børnene de bader. Og har man børnene med, så er det altså også en rigtig god ting, det der med, at man har køkkenet med sig. Erfaringen fra mine børn er i hvert fald, at når de siger, at de er sultne, så skal der helst ikke gå alt for lang tid, før det mad, det så skal stå på bordet også gerne. Og der har man altså køkkenet tæt ved, så man kan hurtigt få noget mad i de kære små, og både børn og voksne er glade. Rejser man med børn, jamen, så er der så også rigtig god mulighed for, at man kan sidde her ved bordet, mens man kører mellem stederne, og man kan altså sidde og tegne og lege, spille et spil, måske lige få en snack under køreturen, og selvfølgelig stadig også det store vindue, så man kan kigge ud. Og så vil jeg altså sige, der hvor autocamperen er mindst god, det er altså i byerne. Så er det primært byer, man skal, så er det nok ikke den, man skal vælge. Men den kan være rigtig god, når man gerne vil naturen. Men det er ikke ens betydende med, at man ikke må tage byer med. Det kan man altså sagtens. Der er enkelte byer, som jeg vil gå udenom. Det kan være New York, San Francisco, byer, der er rigtig dårlige til at komme ind i en autocamper i. Men der er også masser af byer, som for eksempel Key West, som vi ser her, hvor man sagtens kan komme ind i centrum. Fordi at vejene de er altså gode og brede, og der er fin plads til sådan en stor autocamper som den her. Her er der altså fra Key West, hvor man altså kørt helt ind i centrum af byen, helt ned til Southernmost Point, USA's sydligste punkt, som I ser i baggrunden her. Så bare et eksempel på, det kan I altså sagtens. Så der er nogle enkelte store byer, I skal uden omkring, men ellers så kan I altså sagtens få besøgt byerne alligevel. Man kan spise under åben himmel, og det synes jeg altså bare er en af de virkelig, virkelig skønne ting ved at køre i en autocamper i USA. Du har altså køkkenet med dig, så du skal altså ikke ud og spise.
flere gange om dagen. Det skal man jo opmærksom på, at bor man på hoteller, så er det flere gange om dagen, man skal ud og spise, og efter et par uger, så kan man potentielt også blive træt af det. Og så sparer man altså også lidt penge på madbudgettet. Sådan prismæssigt, så er det ikke fordi, det er billigere at køre i en autocamper derovre, end det er at køre i bil og bo på hoteller. Der ligger vi ofte på noget af det samme i budgettet til sidst. Men der, hvor I henter en besparelse, det er altså på maden, fordi at I selv kan lave den. Så det er klart, der skal til gengæld afsættes tid til at handle og til at lave mad, så afsæt derfor ekstra god tid til turen. Til gengæld, så er det altså kanon hyggeligt at sætte sig ud og sidde og spise morgenmaden i naturen, i det fri, lige sidde her midt i en nationalpark eller et eller andet og nyde morgenkaffen under åben himmel, eller måske stå og grille her til aften, måske lige med en kold øl eller et godt glas vin, mens børnene de dækker bordet. Ja, det ved jeg altså ikke, men jeg, men for mig så er der bare sådan et eller andet ultimativ frihed og ferie, når det aller bedst over det her, så det er altså rigtig, rigtig fedt det her med, at man kan spise i det fri. Der er god plads til leg. Når man bor på et hotel, så er der altså ikke så god plads til leg ind på sådan et hotelværelse. Det er der altså på campingpladserne, hvor man bare parkerer ind, og så kan børnene altså løbe ud og få brændt noget krudt af. Og børnene, de får altså som regel også hurtige legekammerater på sådan en campingplads. Og I kan altså også som voksne få en snak med amerikanerne. Det er igen sådan, det gør man ikke rigtigt på et hotel. Der snakker man ikke med dem, der bor i værelset ved siden af. Men på en campingplads, der snakker man altså med naboerne. Så det er sådan en rigtig god mulighed for os lige at falde i snak med amerikanerne og få sig nogle amerikanske bekendtskaber. For det er sådan et meget imødekommende og snaksaligt folkefærd, amerikanerne. Der er plads til leg, men der er altså også plads til afslapning. Det kan være, at man rejser uden børn. Men det kan også, at man rejser med børn, og når børnene de så ellers er drønet afsted og leger på pladsen, så er der altså lige tid til, at man kan læne sig tilbage med en god kop kaffe eller en god bog i solen, eller hvad man lige trænger til. Og og en god ting her er også, at I pakker jo altså kun ud en gang og sammen en gang. Kører I fra hotel til hotel, så skal der pakkes ud mange gange. Her, når I kommer i en autocamper til et nyt sted, der er pakket ud, så det er bare at sætte sig direkte ud i naturen og nyde omgivelserne. Det er altså også god ferie. Det var lidt omkring fordele og ulemper. Og er I så blevet besluttet på, at det er autocamperen, I gerne vil vælge? Jamen, så er der altså en række forskellige modeller, I kan vælge mellem. Vi har to leverandører af autocamper derovre. Og vi starter med den største og mest benyttede leverandør derovre, Cruise America. Og de har rigtig mange lokationer. Så næsten uanset hvor i USA og Canada I er, så er I altså tæt på en Cruise America. Og derudover så er det altså en leverandør, der tilbyder en rigtig skarp pris. Der findes mere luksuriøse camper, som vi kommer tilbage til om lidt. Der er dem her lidt mere enkelt indrettet, men der er det, man skal bruge, og man får altså en skarp pris, og man kan altså hente dem næsten overalt i USA og Canada. Så derfor er det altså den mest populære. De tilbyder fire forskellige modeller, som jeg lige gennemgår ganske kort nu her, så I kan få et indtryk af dem, og bedst kan vælge den rette model for jer. Vi starter med den mindste type, som er det, de kalder en T19'er, også lidt populært set kaldet for en truck camper. Og det er simpelthen, fordi det er sådan en, faktisk i bund og grund bare sådan en pickup truck, hvor de lige har smidt et hus på ryggen. Det er den eneste model, hvor der ikke er passage mellem førerhuset og opholdsvognen, så det skal man lige være opmærksom på. Og kigger vi indenfor, jamen så er det også rimelig kompakt, men der er stadigvæk fin plads. Der er en dobbeltseng over førerhuset, som er cirka 2 meter lang og 1,5 meter bred, så fint til 2 voksne. Bordet kan laves om til en tredje soveplads, og så er der altså et lille badeværelse og lille køkken. Og det er egentlig udstyret som de større camper med komfur, mikroovn og køleskab. Det hele er bare mindre og mere kompakt. Og her er et billede indenfra, hvor I kan se bordet og sofaen, som kan laves om til en ekstra soveplads. Så man kan være 3, men jeg vil måske sige, at jeg synes, den er mest oplagt til, hvis man er 2 personer. Og så er det så meget godt at være opmærksom på, I skal altså ikke vælge den her type for at spare penge. Fordi selvom I er 2 personer, så kan man godt overveje at gå op i en større for at få noget mere plads. Også fordi den her type er faktisk ikke billigere. Det er i hvert fald sjældent, den er det. Og det skyldes simpelthen, at der er ikke så mange af den her type camper. Den er ikke så efterspurgt. Og fordi udbuddet så er lavt, jamen så er prisen altså højere. Så den er god til dem, hvor det bare er vigtigt, at den skal være så smal og så kort som overhovedet muligt. Så kan den være fin til 2, max. 3 personer. Men man har en lidt større, så kan man tage sådan en C19'er som den her, som er en 3-personers, ligesom truck-camperen, men er altså sådan lidt mere en rigtig camper, kan man sige. Det er ikke bare en udvidet pickup truck. Der er altså fri passage mellem førerhus og opholdsvogn. Den er lige så smal som truck-camperen, så den fylder altså ikke mere end en stor amerikansk bil. Kigger vi
indenfor, jamen, så kan man så se, at der er lidt bedre plads her. Større badeværelse, større køkken, og så er der altså passage her mellem førerhus og opholdskabine. Her kig på, hvordan den ser ud om natten, hvor man kan se, der igen er de her to sovepladser over førerhuset, og så har man altså bordet, man kan lave om til en ekstra soveplads. Vær dog opmærksom på, den er kun 175-180 cm lang, så tre lange voksne vil ikke kunne sove her, men en enkelt mindre eller to voksne og to børn, det kan den være fint til. Og her bare lige et eksempel på, hvordan det ser ud indeni. Man har simpelthen den her madras, der ligger over førerhuset, og der er simpelthen sådan en hård plade under, som gør, at man faktisk kan slå den op, så man nemmere kan gå imellem førerhus og opholdsrum om dagen, men klappe den ned, og så sove fint og sikkert om natten. Fin plads ved bordet, som I kan se, så fint til to voksne og et barn, der ikke ønsker for stor en camper. Men den er altså som regel ikke billigere end C25'eren, som vi går videre til nu. Så årsagen til, at man skal vælge en af de to første modeller her, det skal simpelthen, fordi det er vigtigt, at den er smal og så kort som overhovedet muligt. Den her, den har de rigtig mange af, så fordi udbuddet er stort, så er den altså som regel ikke dyrere end de andre. Den er lidt bredere og lidt længere end de andre modeller, men den er altså fortsat let at køre i. Afstanden på hjulene er ikke meget større. Det er simpelthen bare lige bagenden, der stikker lidt ud bag. Så den er altså faktisk dejligt let at køre i. Og her kig på, hvordan den ser ud om dagen. Rigtig fin plads. Hvis vi kigger på badeværelset, så er der sådan en mere særskilt brusekabine, hvor man på nogle af de mindre, der står man næsten oven i toilettet, når man skal bade. Der får man så lige lidt mere albuerum her. Den er altså plads til op til 5 personer, der bordet altså igen kan laves om til en ekstra soveplads. Men igen, det er en mindre soveplads, så jeg vil sige, 5 voksne synes jeg ikke, den er god til, men 4 voksne og et barn kan altså gå. Ellers så synes jeg, at den er som sagt rigtig god til op til 4 personer, fordi man har altså 2 faste sovepladser over førerhuset og 2 nede i stueplan. Og så kan man så slippe for at skal lave bordet om til en ekstra soveplads. Det kan være lidt træls det med, at man skal lave den om til soveplads hver aften og lave den om til bord igen hver dag. Der har man altså bare opredte senge og bordet stående, som det skal være. Så derfor synes jeg, at den er god til op til 4 personer. Og igen bare det her med, der er fin plads. Læg mærke til også skabene over sengen. De er rigtig gode til at finde skabsplads overalt, hvor det er muligt. Og det er igen en fordel ved at tage en lidt større camper, at så får I også noget mere skabsplads, I kan pakke ud i. Der er også endnu bedre plads i køkkenet. Mere bordplads, flere kogeplader, og så altså et køleskab, som er større end det, I får i de to mindre modeller. Så der er altså rigtig fin plads til både grøntsager og bøffer til grillen og kolde øl og sodavand, måske is op i fryseren til sommervarmen, eller hvad der nu skal være. Der er rigtig fin plads, så igen en fordel for et lidt større køkken og større kølefryseskab. Og så er der altså også den største autocamper, I kan vælge. Sådan en C30'er som den her, som er til op til 7 personer. Den er længere end C25'eren, ikke bredere, men den er altså fortsat ikke svær at køre i. Altså, vejen er altså store og brede derovre, og man vender sig hurtigt til at køre den, og man kan sagtens køre den med et almindeligt dansk kørekort. Den er som regel ikke meget dyrere end C25'eren, så man kan også overveje den, selvom man måske er 4 eller 5 personer, og så lige gå op i C30'eren og så få lidt mere plads. Og kig ind i, der kan I altså godt se, den er lang, men det giver altså også bare ekstra god plads. Som regel skal man bo her i noget tid ad gangen, og så er det også rart at have lidt albuerum. Og som I kan se, så er der altså helt særskilt soveafdeling nede bagved, og det gør den altså god til familierne, der ønsker mere plads, men måske også til 2 par, der rejser sammen, fordi man simpelthen kan rulle for ned til soveafdelingen i den ene ende, så man har ligesom hver sin soveafdeling. For der er altså 2 sovepladser nede i enden, og igen 2 over førerhuset, og så kan I altså se her, så kan både bordet og sofaen, som der er her, kan altså laves om til sovepladser. Så den kan sove op til 7 personer, men det må altså ikke være 7 voksne, fordi de her sovepladser ved sofaen og ved bordet, der laves om, det er sådan en 165-170 cm lang, så høje voksne, den duer altså ikke i dem. Så jeg vil sige, op til 7 personer, men hvor de 3 af dem er børn, eller måske 6 voksne, hvor 2 af dem kan ligge i en seng, der er under 1,65. Og her lige et kig indvendigt, hvor der er ved at blive fundet morgenmad frem. Som I kan se, så er der rigtig fin plads ved at gå op i den store. Der er
Igen lidt mere sædeplads indenfor, blandt andet ved sofaen, som er den her, man jo også kan lave om til en femte soveplads. Så har man fem, så er det rigtig skønt, at man ikke behøver at lave bordet om, men kun kan lave sofaen om. Og er man for eksempel fire personer, så har man bare lidt ekstra sædepladser inde. Det kan altså også være skønt. Og her er sengen nede bag os i camperen, hvor I igen kan se, at der er lidt ekstra god skabsplads, både over, men også ved siden af sengen. Og så kan man altså stå ud på begge sider af sengen, noget af det, jeg synes, som gør den her type ekstra behagelig at bo i. Og så bare lige et kig udenfor, hvor der er et opbevaringsrum. Det her fra C30'eren, men der er det altså også i alle de øvre campers, et opbevaringsrum under. Og der er altså plads til grill, øl, vin, sodavand, hvis I har købt stort ind, og I kan have jeres bagage hernede. Overvej bløde tasker, sportstasker eller lignende, de er mest praktisk, når man rejser i en autocamper, men har man nu kufferten med, så kan man altså pakke ud, og så kan man lægge kufferten hernede i opbevaringsrummet. Det var Cruise Americas modeller, og så var der som sagt en mere, dem der hedder Roadbear, som ligesom er vores opgraderingsprodukt. Cruise America, det er den største leverandør, det er dem med flest lokationer derovre, det er dem med den skarpeste pris, det er fine camper, men de er billigere, og så kører de altså på vejene i flere år. Og man kan sige, Cruise Americas, de kan komme ud og køre de der en 3-4 år, og det lyder måske ikke af meget, men i og med, at de er ude og kører næsten hele tiden, så kan de godt blive slidt, når de kører på de sidste kilometer. De fungerer stadig fint, så der er ikke noget galt med dem, men de kan blive lidt slidte, og du kan være heldig at få en sprit ny, og du kan også risikere, at du får en, der kører på de sidste kilometer. Der er der altså en større sikkerhed, hvis du vælger Roadbear, fordi for det første, så er det altså en højere kvalitet, det er nyere, det er bedre camper, bedre kvalitet af materialerne, der er inde i, men det er også nyere camper, fordi de skifter dem altså ud hvert år. Så hvis man for eksempel leger en Roadbear her til 2020, så er det altså være en 2022, slutter røv. Hvis man leger en til næste år til 2022, så er den enten være en 2021 eller en 2022 model, man kommer til at få, så man er altså sikker på, at den ikke har kørt alt for lang tid. Så er kvaliteten af materialerne i camperen altså bare bedre, og så er der så sådan små ekstra ting, der giver en bedre komfort. For eksempel markise, som I kan se her, det er der ikke på Cruise Americas, det er der altså på Roadbears. De har ikke de helt små modeller, så den mindste type, det er faktisk sådan en som den her, som faktisk kan være op til 4-5 personer. Kigger vi indenfor, jamen, så er den indrettet meget lig Cruise Americas 5 personers. Men, som I måske også lige kan fornemme på billedet, så ligesom om standarden, den har lige fået et nyk op. Den er lidt mere lækker, lidt bedre materialer, de benytter. Den er til op til 5 personer, hvis det ene er et barn. Eller så vil jeg sige, op til 4 personer af i 5, så vil jeg anbefale, at man går op i den større type. For Roadbear, de har ligesom Cruise America også en 7 personers. Og så meget, meget lækkert ved dem, det er, når I går op i de større typer ved Roadbear, så har de faktisk det, der hedder slide out, for som I måske lige kan se til højre på billedet ud fra camperen, så er den altså lige pludselig blevet lidt bredere. Og det er den altså ikke, når I kører. Der er den altså, man kan sige, almindelig bredde. Men når man så holder ind, så kan man simpelthen lige køre siden ud, så den lige bliver en lille halv meter bredere. Og det lyder måske ikke af meget, men det gør faktisk en rigtig stor forskel. Bare lige sådan et kig på, sådan her ser den ud, når I kører imellem stederne, smal og almindelig. Og når man så holder ind, ja, så ryger siden altså lige pludselig ud, og så får man altså noget mere plads. Og I kan måske næsten sådan se det på gangen her i midten, hvordan der bare bliver markant mere plads. Og det er bare lige en lille halv meter, men det gør altså en kæmpe forskel i sådan en camper, hvor det er lidt mere trængt. Er man to, der lige skal passere hinanden, så er der ikke så meget plads, der gør en halv meter altså en rigtig stor forskel. Så super fedt med det her slide-out. Her kig på sengen nede bagved. Igen, god plads, og så mange vinduer. Altså, synes jeg, de er rigtig gode til her ved Roadbear. Det giver altså bare sådan et ekstra godt lys, at der sådan er vinduer til næsten alle sider. Den kan igen sove 7 personer, hvis nogen af dem er børn. Men igen, som jeg siger, jeg synes, den er optimal til 5-6 personer. Er man 7 personer, så bør man overveje, at man skal have en mere. Men det kan altså gå til 4-5 voksne og et par børn, hvor man er 7 i alt. Og ellers så 5-6 personer, og måske også til 4 personer, der bare ønsker lidt ekstra god plads eller slide-out. Jeg kigger ind i badeværelset, som også er lige lidt mere lækkert og med fin plads. Kigger vi indenfor ligesom sådan i kabinen, jamen, så er der igen rigtig god plads. I kan se det her med, der ligesom er slide-out, så der er så bare blevet noget mere plads her i midten. Og så prøv lige at se på sofaen og på materialerne. Det er jo ikke, fordi det er dårligt ved Cruise America. Det er bare ligesom om, det lige er blevet lidt ekstra godt og lækkert her ved Roadbear.
Og de har altså alle de samme faciliteter som ved Cruise America. Der er køkken med komfur og mikroovn, køleskab og så videre. Du har bare de nogle af de her små ekstra ting. Altså den her højere standard. En sikkerhed for en nyere camper. Bedre plads på grund af slide out. Og så nogle af de her sådan små bekvemmeligheder som markise. Og så tilbyder de faktisk også sådan et wifi hotspot til $125. Det kan man altså ikke lege til ved Cruise America. Til gengæld så kan jeg sige, så er der altså wifi på nogle af pladserne derovre. Men det kan måske også være, I foretrækker en ferie uden wifi og uden adgang til nettet hele tiden. Det, der er nogen, hvor det er vigtigt, og vi har også nogen, som synes, at det er måske egentlig ganske fint, at vi lige kan få en pause fra hverdagens stress og jag og elektronik og så videre, at det måske egentlig ikke gør noget. Vi bare hygger os sammen, og så behøver vi egentlig ikke det wifi. Så kan vi sige til børnene, at det er der altså ikke nu her. Det styrer I. Men I har muligheden i hvert fald ved Roadbear. Og så er det gode spørgsmål selvfølgelig. Hvad koster det så mere ved en Roadbear? Og ja, det er altså lidt forskelligt fra gang til gang, fordi priserne ændrer sig afhængig af efterspørgselen. Så hvis Cruise America har solgt rigtig mange camper i en periode, så er deres pris højere. Og hvis Roadbear har solgt mange autocamper i en periode, så er deres pris altså også højere. Så nogle gange kan vi godt opleve, at der måske kun, der koster det måske kun 100 eller 200 kroner mere per døgn at opgradere til en Roadbear, hvor andre gange så koster det måske 500 eller 600 kroner mere. Det, jeg synes, jeg sådan, som oftest ligger på, det er måske sådan omkring en 400 til 500 kroner mere. Altså det vil sige måske omkring 3.000 kroner for en uges leje. Mange lejer måske sådan en camper i en 3 uger, og så snakker vi altså en ekstra udgift på omkring 10.000 kroner. Så det er jo ikke en ligegyldig udgift, så det er en pæn ekstra udgiftspost. Derfor skal man også lige overveje det, men omvendt også lige tænke på, at det er altså også her, I skal bo, hvis det er i 3 uger. Så det er også lang tid, I skal bo her. Også vigtigt, at I vælger en camper, der giver jer en god ferie. Det var lidt omkring modellerne, og når I så har bestemt jer for det, jamen, så skal den både bestilles, og den skal også hentes. Og der er et par ting, I lige skal være opmærksom på der. Det kan være en rigtig god idé at bestille i god tid, og det kan det altså, fordi så får I den bedste pris. Prisen stiger simpelthen i takt med, at der bliver færre ledige camper. Samtidig så er der så en række bestilt tidlige rabatter, hvor de giver 5, 10, 15, 20%, når I bestiller inden en bestemt dato. Så man får altså både en lavere pris, men man får altså også en yderligere bestilt tidlig rabat. Og det gør altså, at vi kan sagtens se, at prisforskellen på, om vi bestiller en autocamper til juli måned, for eksempel om vi bestiller den i april eller maj, sammenlignet med for eksempel oktober, som vi er i nu her, det kan sagtens være, at I ender med at give det dobbelte, hvis I venter så lang tid. Der kan ikke kæmpe mæssig forskel, fordi når først de har få camper tilbage, så føler de sig sikre på, at de nok skal få dem alle sammen solgt, og så tager de altså bare en ekstra høj pris for det. Så der er rigtig god fordel ved at få bestilt her i god tid. Og vi går altså som sagt ind og dækker, hvis lige pludselig man ikke må rejse for de danske, amerikanske eller kanadiske myndigheder. Så man kan egentlig gøre det med ro i maven, hvis bare man er afklaret med, hvornår man skal rejse. Og mange vil spørge sig, hvad koster de her autocamper? Og der vil sige igen, prisniveauet det varierer altså rigtig meget afhængig af sæson, og så selvfølgelig også, hvor tidligt I bestiller. Fordi nogle gange, så bestiller man i rigtig god tid og i en ydersæson, og så kan man være heldig, at man bare lige giver 700-800 kroner i døgnet. Og andre gange, så bestiller man senere, og det er i højsæson, og så kommer man op og giver over 2.000 kroner per døgn. Så der kan være ret stor prisforskel. Men kontakt endelig mig eller en af mine kollegaer efterfølgende, så kan vi hurtigt se, hvad en camper koster i den periode, I skal rejse. Og jeg kan lige sige, at vi giver også gerne prisforskellen på Cruise America og Roadbear, så I kan se, hvad er forskellen på den, når I skal rejse, hvis I gerne vil have det udspecieret. Så kan man benytte sig af det, der hedder Early Birds, og det kan være rigtig godt, hvis man skal køre langt, enten den dag, man starter eller slutter. Fordi normalt så er det sådan, at man henter autocamperen fra kl. 13, og så skal den afleveres senest kl. 11. Lidt ligesom et hotel, hvor man tjekker ind om eftermiddagen og tjekker ud om formiddagen. Men køber I Early Birds, så kan I altså hente den allerede fra kl. 9 og aflevere den ind til kl. 15. Det vil altså sige, at I kan hente den 4 timer før og aflevere den 4 timer senere. Det koster dog ca. 2.500, så det er ikke billigt, så de fleste undlader det. Men skal man nu ud og tilrettelagt en rute, hvor man skal køre langt, enten den dag, man starter, eller den dag, man afleverer, så kan det være en god løsning for, at I får den bedste ferie. Ellers, så lad være med at planlægge at køre langt den dag, I starter ud, og den dag, I skal slutte af, sørg for, at der er en maks 2 timers kørsel, så kan I fint klare uden early birds.
Så skal man være opmærksom på, at ved sådan en autocamper, der skal man altså betale for de miles eller kilometer, om man vil, som man kører derover. Og det er altså billigst at betale de her miles på forhånd. Man kan vælge det, der hedder ubegrænset kilometer, så mange tænker, at det er jo dejligt nemt og bekvemt, så kan vi køre lige så meget, vi har lyst. Og det kan også være en fin løsning. Dog skal man opmærksom på, at det altså ikke altid er den billigste løsning for jer. For eksempel så kan jeg sige 3 ugers leje. Der kræver det altså mindst, at I kører 4.000 km, før ubegrænset kilometer kan betale sig. Så skal I nu for eksempel kun køre 3.000 km på de her 3 uger, så har I altså betalt en unødig høj pris ved at tage ubegrænset kilometer. Så vil det være bedre simpelthen bare at betale for 3.000 km, eller måske lige godt 3.000 km. I behøver ikke at købe de her miles på forhånd. Man kan sagtens tage det derover, men man betaler altså en højere pris ved, at man først tilkøber dem derover. Så derfor så er det altså billigst og booke det ind på forhånd, og så synes jeg altså også, det er rart, at man kender sin udgift på forhånd. Fordi for eksempel ubegrænset kilometer i 3 uger, det koster altså hurtigt omkring 5.000 kroner. Så det er ikke billigt at tage de her miles med. Og der kan det godt være en lidt træls start på ens ferie, man lige starter med at få at vide, at man skal betale 5.000 kroner ekstra, end man lige havde regnet med. Og det er også et godt eksempel på, at I vil kunne opleve, hvis de søger priser på nettet, at så kan I se nogle meget billige priser på autocamper, men så er det som regel bare grundprisen, og så kommer der så tillæg for forsikringer, for de her kilometer, for udstyrspakker, som jeg kommer til om lidt, og som godt lige pludselig oplever, at så koster det måske 10.000 kroner mere, end man egentlig havde regnet med, og så står man den mere regning derover. Der kan vi godt lige, vi regner de her ting med for, de her miles og kilometer med på forhånd, så man kender sin udgift. Og vi hjælper gerne lige med at regne ud, afhængig af hvad I skal se, hvor mange kilometer, der vil være oplagt til jer, om ubegrænset kilometer kan betale sig, eller det er en anden løsning, vi skal vælge. Og så inkluderer vi desuden også de nødvendige forsikringer, der skal være på autocamperen. Der skal man lige være opmærksom på, at der altid er en selvrisiko, når man lejer autocamper i USA og Canada, på $1.500. Der kan man dog tegne en ekstra forsikring, der går ind og dækker den, men det kan vi sagtens lige tage med jer, når I bestiller. Så kan man lege nogle udstyrspakker. Blandt andet, der hedder en personlig udstyrspakke, som er med linned, pude, håndklæde osv. Og så kan man lege det, der hedder en motorhome udstyrspakke, som er med gryder, pander, tallerkener, bestik osv. Cruise America har det som 2 særskilte pakker, mens Rover simpelthen bare har samlet udstyrspakkerne i en. Og det er også noget, vi typisk vil tage med, medmindre I ikke ønsker det, men de fleste vil gerne have det med, fordi man har jo hjemme og væk behov for tallerkener og bestik osv. Det er bare de færreste, der gider at slæbe det over Atlanten. Så det kan være godt at lege det med, og der kan vi godt lige inkludere det i prisen på forhånd igen, så I kender jeres udgift. Ved afhentning, så er der sådan en lille introvideo, man ser til, hvordan autocamperen virker. Og vi sender også et link til den her video på forhånd, så I lige kan forberede jer på, hvordan fungerer sådan en autocamper egentlig. Derudover, så kan det være rigtig fint at hente deres app, hvor I finder information om alt fra campingpladser til, hvordan forskellige ting i autocamperen virker. Hvis I nu skulle have glemt det, når I så kører rundt og sagde, hvad var det nu lige, de sagde i den introvideo, og I lige er blevet i tvivl om, hvordan er det nu lige generatoren, den virker, så kan man så lige trykke sig ind her på appen, og så er der en let beskrivelse til, hvordan det virker. Så den er rigtig god at hente. Og også hvis I skal finde campingpladser undervejs, så finder man dem altså også derinde. Så kan det være et godt tip lige at kigge ind i deres genbrugsrum, fordi de har sådan et sted, hvor man kan, et rum, hvor man kan efterlade de ting, man ikke vil have med sig videre, og som de næste, der henter, så kan frit benytte sig af. Det kunne være, at man havde købt et telt, eller en lille grill, eller kul, tændblokke, et eller andet, som det vil man ikke lige have med i kufferten hjem til Danmark. Så kan man så efterlade det til de næste, og det er der en masse lejere, der har gjort før jer. Så kan man så lige starte med at gå ind og se, var der nu lige noget, vi kan bruge her. Og det er altså ikke noget, der koster noget, man tager bare de ting, man gerne vil have. Det synes jeg, det er sådan en rigtig god genbrug. Så sørg lige for at kigge derind og se, om ikke der er noget, I kan bruge til jeres rejse. Har I barn med? Og den størrelse, hvor de skal sidde i autostol, så er det godt at være opmærksom på, at autocamperudlejeren, de lejer altså ikke barnestol ud, autostol ud. Så der er 2 muligheder. Den ene er, at I kan tage en med selv. Det kan I gøre gratis med flyet, men alligevel, så er det ikke den løsning, jeg anbefaler. Jeg anbefaler, at I køber en ved ankomst til USA. Og det er simpelthen fordi, at det er et andet monteringssystem, man bruger i Danmark sammenlignet med USA. Herhjemme, der har vi jo det her ISOFIX-system.
Det benytter de ikke i USA, så I kan godt spænde jeres stol fast, men det kan altså kun gøres med hofteselen, hvis jeg er med hjemmefra. I USA der kan man så købe autostole, som har sådan en indbygget rem i toppen, som man så fastgør bag på sofaen, hvor stolen sidder spændt fast. Og det sikrer altså, at stolen den sidder spændt fast både for neden og for oven, sidder bedre fast, mere sikkert og heller ikke sidder og vipper. Så derfor så synes jeg, det er en god idé at simpelthen købe den derovre. I kan være heldige, at der er nogen, der har efterladt et i et af de her genbrugsrum fra tidligere, så kan I tage den med. Og ellers så ligger der altså lige ved siden af alle udlejningssteder, der ligger der altid sådan en Walmart eller lignende. Altså et af de her store indkøbscentre, hvor I kan købe alt. Og jeg mener alt. Det er helt vildt, hvad de har i de her Walmarts. Og der kan I så købe en autostol til $50 som regel, så det er altså ikke nogen kæmpe stor udgift, I får ved det, men I sikrer til gengæld, at børnene de sidder bedst muligt. Og så vil jeg sige, derudover, så er det altså bare med at afsætte god tid til at besøge sådan en her, når I har hentet autocamperen. Fordi når først I har hentet den, så skal du altså handles ind. Og det er altså en tidsrøver ind i en af dem her, fordi det er kæmpestore, de har simpelthen alt og et kæmpe udvalg, uanset hvad man skal have, så har de altså bare et udvalg af det hele. Og der de fleste, de foretrækker jo at starte med ligesom at handle stort ind og sige, nu vil vi måske godt handle noget sodavand og øl og vin og mad og så videre til turen, så vi har til den første periode. Og det kan man altså hurtigt bruge et par timer på. Og det kan altså også lige tage et par timer at hente autocamperen, så henter man den kl. 13, bruger et par timer på at hente den og lige finde ud af, hvordan den fungerer, og man så lige skal forbi en Walmart og handle ind, så kan det altså hurtigt være sidst på eftermiddagen, før man er klar til at køre derfra. Og derfor så kan det altså være rigtig godt det med at planlægge, at første overnatningssted måske bare lige ligger en time, maks 2 timers kørsel fra der, hvor I bor. Og så skal I være opmærksom på, I må ikke hente autocamper den dag, I lander fra Europa. Der skal man altså altid have en overnatning, før man må hente autocamperen. Nogle de er ligeglade med byerne, og tager derfor bare lige en overnatning i nærheden af lufthavnen, og tager ud og henter autocamperen næste dag. Men vi oplever også rigtig mange, der selvom at det er autocamperen og naturen, der måske er i højsædet, så er der måske som regel lige en by eller to, man gerne vil besøge. Og der kan man jo overveje at tage nogle af dem til at starte med. Det kunne for eksempel være en by som San Francisco, som I ser her, som ikke er særlig god til autocamper. Det er altså med de her små, stejle gader, som I ser her, den egner sig ikke til en camper. Så der er mange, der siger, så lad os starte turen i San Francisco, fordi så kan vi tage et par overnatninger først, hvor vi bor på et hotel centralt i San Francisco, får den bedst mulige oplevelse af den, og så kan vi altså efterfølgende hente autocamperen. Man kan også besøge San Francisco undervejs på ens rejse. Campingpladserne ligger bare et stykke uden for byen, og så skal man med shuttlebus ind. Så overvej det her med at lægge de her byer som de første, og så tage overnatningerne der, fordi I alligevel skal have minimum en overnatning til at starte med. Andre byer, det kan være en by som Las Vegas for eksempel, der er meget bedre til autocamper. Der er altså gode, brede veje. Det er ikke stejle gader, som I kan se her. Ikke stejle gader, som i San Francisco. Og der er altså campingpladser, der ligger meget tæt på centrum af Strip, hovedgaden, som I ser her. Så der kan man egentlig sagtens besøge den i en autocamper, så få en fantastisk oplevelse af den. Og der skal vi nok hjælpe med, hvis I fortæller, hvorfor nogle byer I gerne vil besøge. Hvorfor en, der måske kunne være oplagt at starte med, fordi den måske ikke er så hensigtsmæssig i en autocamper. Og så kan man tage nogle overnatninger der til at starte med, uden camper på hotel, og så hente camperen efterfølgende. Og så kunne jeg se, at Sten han også lige skrev noget med i forhold til det her med at flytte en autocamper. Og den kommer jeg faktisk til nu her. Jeg tager lige først noget i forhold til envejsleje. Fordi man kan jo vælge selv at flytte en autocamper. Og det er udbyderne ikke så meget for derovre. Så der kan være lidt udfordringer med at få bekræftet en envejsleje. Men det kan i nogle tilfælde være den rette løsning. Det kunne være, at man som her vil starte turen ned i San Francisco og skal forbi nogle nationalparker nede i det sydvestlige USA, Grand Canyon og så videre, men man godt lige vil op og have Yellowstone med. Og så er der altså lige 10 timers ekstra kørsel derop. Og når man så slutter der, ja, så er der så lang vej tilbage til San Francisco. Og så kan en envejsleje være en god idé. Vær dog opmærksom på, at en envejsleje, det koster altså et envejslejegebyr mellem $250 og $700. Det er afhængig af afstanden, så man kan altså komme til at betale helt op til 5.000 kroner for en envejsleje. Men omvendt skal man nu køre langt eller på tværs af landet, så sparer man jo også noget på miles og benzin, plus den tid, man har, der selvfølgelig også har en værdi ved, at man så ikke skal køre tilbage til udgangspunktet igen og bruge flere dage på det.
Ellers så overvej at lægge en rute, hvor I så oplever noget på tilbagevejen. Her kan du måske være igennem Oregon og den nordlige del af Californien, hvor der ligger masser af fantastiske oplevelser, men som ikke er lige så kendte og turistede som de andre, men så får man altså en anden og rigtig god oplevelse af det. Det skal vi nok hjælpe med, hvad man så kunne tage forbi der. Ellers så er det rigtig godt tip af det her med, udvælg jer nu et bestemt område ad gangen. Man kan godt have en eller anden drøm om, at når man så skal til USA, at nu skal man se alle mulige forskellige ting, og de ligger i forskellige dele af USA, og man kan godt have det hele med på den samme rejse. USA er altså bare et kæmpe, kæmpe stort land. Det er jo meget større end Europa er. Så ligesom man typisk heller ikke kombinerer England, Portugal, Italien og Tyskland på samme ferie i Europa, så kan det også være meget at kombinere hele USA, både nord, syd, øst og vest på en rejse. Der kan det altså være rigtig godt at udvælge et bestemt område og sige, nu starter vi måske med det sydvestlige USA, og hvis vi så godt ser Yellowstone, så tager vi den måske på en særskilt tur, hvor vi besøger Midtvesten, og den ligger mere naturligt på ruten. Men det er en mulighed, bare være opmærksom på, at det koster lidt, og det er noget, man lige skal have bekræftet. Og så nævner du det der med flytte en autocampersten, og jeg tror, det du tænker på, det er, at nogle gange så har de sådan nogle specielle rabatter, hvor det er nogle camping autocamper, der simpelthen skal flyttes fra et bestemt sted til et andet, og hvor man så simpelthen får en rigtig god pris på det. Det vi ofte ser, det er, at når de bestiller nye autocamper, der har de som regel vinter, tidlig forår, hvor de køber nogle nye autocamper til sæsonen, og de bliver som regel produceret et eller andet sted ved Toronto eller Chicago i området deromkring, og så skal de jo ellers køres ud til resten af USA og Canada. Og der kan man altså få en rigtig god pris, hvis man så siger, at jeg vil faktisk godt køre den der autocamper fra Chicago til San Francisco for eksempel. Der har de så en helt bestemt periode, man skal gøre det i. Og det er som regel ikke ind i højsæsonen, fordi de skal som regel have dem kørt ud, inden sæsonen rammer. Så det er som regel januar, februar, marts, april, man kan køre de her autocamper ud. Til gengæld så får man altså en rigtig, rigtig god pris, fordi man lidt hjælper dem med at køre autocamperne ud. Så henter man simpelthen på fabrikken, og fordelen er, at man får en helt ny camper. Men det kræver så også, at man vil rejse lidt i de her ydersæsoner. Og kommer man op i den nordlige del af USA, op i Canada, så kan der jo ligge sne, når man er i de her måneder. Og ellers så kan man jo se, at man kan finde en, hvor man så skal køre den ned i nogle af de mere sydlige stater, og se, at man kan få lov at få den helt hen i april eller et eller andet, så kan det blive en rigtig fin løsning. Men det er sådan nogle, der kommer løbende. Det er ikke sådan, de bliver frigivet på en bestemt dag. Det er simpelthen løbende, at man kan se, hov, nu har de nogle camper, der kan køres ud. Og det kan vi altid gå ind og tjekke, om der er den mulighed ved jer. Og det kan man gå og vente på. Men man kan selvfølgelig også risikere, at der ikke kommer en, der passer til jer, og at prisen så stiger i mellemtiden. Men der er den mulighed, hvis I kan rejse der tidligt på året. Jeg tænker, det måske var den, du mente, Sten, eller så må du lige skrive, hvis det var en rene, du mente. Yes. Når I så har hentet den her autocamper, så skal I altså ud og bo på nogle campingpladser, fordi man kan sige, I bor selvfølgelig i camperen, men den skal selvfølgelig parkeres et sted. Og det er altså ikke sådan, at der er allemandsret, som der er nogle steder her i Skandinavien. Så I kan altså ikke bare overnatte midt i naturen. I må meget gerne gøre stop og holde kaffepauser og spise frokost og så videre undervejs. Gør endelig det, for det er en fantastisk oplevelse, når man kører i en autocamper. Men overnatningen, den skal altså foregå på en campingplads. Og her vil jeg lige gennemgå fire gode muligheder mere. Der er Kora campingpladser, som er sådan meget almindelige campingpladser. Man kan komme ind og bo i nationalparkerne, man kan bo i det, der hedder State Parks, og til sidst kan man bo på noget, der hedder Harvest Host. Og det er ikke fordi, I behøver at vælge enten eller, I kan sagtens vælge en kombination af alle fire eller nogle af dem, hvor I så prøver lidt af det hele på jeres rejse. Og det er så dem, jeg lige vil gennemgå her. Det første, det er Kora. Og det er sådan, at når I bestiller en autocamper med os, så får I det, der hedder et Kora Value Card, som bliver 10% rabat på alle Koras campingpladser. De ligger spredt rundt i hele USA og Canada, og der er altså mere end 600 pladser, så I har næsten altid en tæt ved jer, uanset hvor I skal hen i landene. Der findes mange forskellige typer campingpladser, og de varierer altså rigtig, rigtig meget fra enkle pladser til pladser, som har rigtig mange faciliteter. Men der kan man altså gå ind på Koras hjemmeside eller deres app, og så kan man altså se billeder og læse mere omkring de forskellige pladser, så I kan vælge den rette til jer. Koras pladser ligger ikke inde i nationalparkerne. Dem, der ligger inde i nationalparker, de forhandles altså kun af nationalparkerne selv, og dem kommer vi tilbage til om lidt. Men I bor altså som regel stadig midt i naturen.
Og ved stort set alle deres pladser, der har man altså sådan sit eget lille bålsted, hvor man ja, kan riste de her altså næsten obligatoriske skumfiduser, som amerikanerne er så glade for at riste på bål, som familien her også gør det. Men man kan også grille. I kan købe en rest på pladsen, som passer til det her sted, og den passer til alle de andre korepladser, I kommer rundt på, så der kan I altså tage den med på rejsen. Den er billig og nem at have med. Og så kan I altså altid grille lige uden for jeres egen dør. Der er rigtig gode børnevenlige faciliteter på de fleste pladser. For eksempel med legeplads, som I ser i baggrunden her, og ofte også minigolf og lignende. Og så er de altså også rigtig gode til at lave masser af børnevenlige aktiviteter. Her er der for eksempel filmaften, hvor de har den her gamle amerikanske popcornmaskine, hvor de står og serverer popcorns til børnene, som så kan sætte sig ned og se en Disney-film. Og generelt så er de bare rigtig gode til at gøre det hyggeligt og skønt at være der for familier. Så der er masser af aktiviteter i naturen, og det er altså både for børn og voksne. Her er en plads, som ligger ud til en sø, så der kan I gå ud og bade i søen. I kan sejle i robåde, kano, kajak osv. direkte fra campingpladsen. Og det er et godt eksempel på, at det også kan være en rigtig god idé at lægge nogle dage ind til bare at være på pladserne. Og måske især, når man har børn med. Fordi som regel, så er det sådan, når man skal til USA, så kigger man 100% på alle de her oplevelser, de her nationalparker osv., man skal se, og så lægger man tid af til dem. Men det kan også nogle gange være lidt meget, og skal gøre det, hvis man er stadig i 3 eller 4 uger, og så skal ud og se noget hver eneste dag. Især hvis man har børnene med. Der kan det ofte være godt at lægge nogle ekstra dage ind, hvor man bare kan hygge sig på pladserne, og for eksempel bade eller tage ud og sejle på søen her. Mange af Kores campingpladser, de har altså også pool, og det kan jo både være fint, hvis man kommer tilbage efter en dag med oplevelser, og lige slutte af med nogle timer ved poolen, men det kunne altså også være, at man lige tog en hel dag ud, og man sagde, nu slapper vi bare af ved poolen, hygger os, bader, får ladet batterierne op, og så er der ekstra god energi og humør til de oplevelser, der venter efterfølgende. Og på Kores hjemmeside, der kan I altså se, hvilke pladser, der har pool, og gå efter dem, hvis det er vigtigt for jer. Og så er de her Kores campingpladser altså også bare skønne, fordi det er også nogen, der benytter sig af amerikanerne, så der kan man altså stå her om aftenen og grille og hygge sig ved bålet om aftenen. Og det er altså også bare den her, jeg synes, unikke oplevelse, I får ved at lege en autocamper, fordi I kan også bruge centralt i nationalparkerne på hoteller osv., men det er altså bare ikke det samme at sidde inde på et hotelværelse, som det er at sidde herude under åben himmel midt i naturen, sidde og nyde et godt glas vin og få en snak med amerikanerne. Det er altså virkelig, virkelig skønt og giver bare en ekstra god oplevelse af USA. Og hvad koster de her Kores campingpladser så? Ja, priserne de varierer altså igen rigtig, rigtig meget. Og det gør de afhængig af sæsonen. Der kan være sagtens koste dobbelt så meget i højsæsonen som i lavsæsonen. Der er en beliggenhed, der betyder noget, ligesom der er stor prisforskel på, hvad et hotel koster afhængig af, hvorfor en beliggenhed det har. Så er der også det samme med campingpladserne. Der er forskel på faciliteterne, fordi der er altså nogen, som bare er en plads med en græsbænd, han er sagt, og med opkobling, men eller ikke så meget andet end det. Og så er der pladser som den her med legeplads og stort poolområde osv., og det er klart, den koster selvfølgelig noget mere. Og så afhænger prisen altså også af, om det er fuld opkobling, I skal have. Og det må ændre om, det synes jeg er skønt. Fordi så kan I altså slutte jeres toilet til. Der er simpelthen bare lige sådan et hul her, han har sagt, hvor man lige sætter slangen på. Så ryger det direkte ud der, så behøver I ikke tænke mere over det. I kan få koblet strøm på. Der er en generator, kan jeg sige, så kommer man ud og bor nogle steder, hvor der ikke er fuld opkobling. Jamen, så kan man sagtens gå nogle dage med det, men som regel efter nogle dage, så skal der altså lidt strøm til. Og så kan det være godt at komme på en plads og få fuld opkobling. Der er pladser, der koster over $100, fordi det er den helt rette beliggenhed, og faciliteterne er i top, og det er i højsæsonen. Og så er der pladser, der koster $30, fordi at de ikke har de her faciliteter, og det ikke lige er en af de mest attraktive beliggenheder. Men jeg vil sige, sådan en god vejledende pris for sådan en Kores campingplads, det er sådan en $60-70, jeg siger. Det er det leje, I ofte kommer til at ligge på i gennemsnit. Så kan I også vælge at bo i nationalparkerne. Og der har I altså ikke pool og stor legeplads og alt det her, som I havde på Korespladser. Til gengæld så overnatter I altså billigt med den bedst mulige beliggenhed lige midt i naturen i nationalparkerne. For ja, det er faktisk billigt at bo i nationalparkerne. Modsat hvad man skulle tro. Man skulle tænke, det var det, der kostede mest. Men det er sådan, at amerikanerne har valgt at sige, at det at bo inde i nationalparkerne, det skal altså ikke kun være for de velhavende amerikanere. Det skal være for alle. Så derfor så ligger prisniveauet altså på omkring $30.
også i højsæsonen, for at bo inde i hjertet af en af de her nationalparker. Det gør til gengæld, at de er altså meget, meget efterspurgte, fordi de er billige, og det er den bedst mulige beliggenhed. Så der er altså rigtig godt at bestille på forhånd, og faktisk rigtig godt at bestille den dag, de bliver frigivet. For de bliver sådan frigivet løbende, som regel cirka et halvt års tid før. Og der kan det være sådan noget med, at hvis I nu skal ankomme, nu siger jeg, fra den 1. i 7. til den 1. i 8., så skal det måske bestilles så bliver det frigivet den 12. december for eksempel. Og så kan det være, at de siger, hvis det er fra den 1. i 8. til den 1. i 9., så bliver det frigivet den 20. januar og så videre. Det er bare lige et eksempel, og det kan være forskelligt fra nationalpark til nationalpark, men vi skal nok sende jer et link, når I bestiller ved os, hvor man kan gå ind og se de her forskellige pladser, og skal se, hvornår de bliver frigivet, så man kan sidde klar. En god idé er den dag, de bliver frigivet, og så få bestilt dem, fordi så får I altså bare den her fede beliggenhed midt i nationalparkerne til den skarpeste pris. Og det er igen sådan en god fordel ved, at man får bestilt på forhånd for et god tid, fordi bestiller I altså først rejsen 2 måneder før, så kan det godt være, at pladserne er væk, men har I bestilt den mere end et halvt år før, så kan I altså også være klar, planlægge ruten, og så sørge for, at I kommer ind og får beliggenheden i nationalparkerne. Og så er det fede altså, I kommer ud og bor lige midt i naturen, omgivet af de her kæmpe store træer. Og nej, det er ikke fordi, der er så store træer her overalt i USA. Det er altså taget fra Sequoia Nationalparken, som har de her Redwoods-træer, verdens største træer. Og så er det så også lige en mindre størrelse, der gør den lidt ekstra stor. Men det er altså nogle kæmpe store træer, de har. For eksempel, hvis man kommer ind og bor helt inde i hjertet af Sequoia, så går man ud om morgenen, og så er det de her store træer, der står lige ud for døren. Det er altså ret fedt. Så behøver I heller ikke at tage hjemmet med jer, når I skal ud og udforske naturen, hvis I bor inde i nationalparkerne. Der er altså vandrestier lige ud for døren. Bor I uden for nationalparken, så er det klart, så skal I lige have hjemmet med jer og køre ind i nationalparken, når I så skal se den. Bor I derinde, så kan I gå lige ud af døren. Parkerne er store, så der kan være bestemte ture, hvis nogle bestemte vandreture, I gerne vil ud på, som ikke ligger lige der, hvor I bor. Men så er der altså sådan et rigtig fint shuttlebus-system, hvor man nemt kan komme hurtigt rundt. Og ellers så vil der helt sikkert også være stier lige ud for døren. Og det synes jeg er rigtig godt, fordi flere steder, så kan der også være stor forskel på, hvor lang og krævende en tur man vil ud på. Der er nogle gange nogen, der bare lige vil ud og slindre en lille tur, eller der slet ikke vil ud og vandre, mens andre i familien eller rejseselskabet, de har en drøm om at gå den der lange tur, hvor de går afsted om morgenen og først er tilbage sidst på eftermiddagen, hvor de måske skal op til store udsigtspunkter som her og kigge ud over parkerne osv. Og der kan det godt være lidt en udfordring, hvis man så bor uden for nationalparken. Jamen, hvad gør vi så? Skal vi så alle sammen køre ind, eller hvad skal vi? Her kan man altså autocamperen holde, og så kan man gå direkte ud på turene lige ud for døren. Og så kommer I altså også tæt på dyrene, når I bor i nationalparkerne. Og det synes jeg, det er ret fedt. Altså, der er et rigt dyreliv i de her nationalparker. Men det er sådan, i takt med, at man kommer lidt op af formiddagen, og der kommer flere og flere folk i parken, jamen, så tripper de her dyr altså også længere og længere ind i skoven. Men overnatter man inden, så når man går ud om morgenen og skal til at have morgenkaffe eller morgenmaden herude, så kan man så sagtens lige se dyr, som den her kære ven, der lige står og spiser resterne fra kilden fra dagen forinden. Måske lige skal huske at vaske resten, inden I bruger den igen, men det er altså bare super hyggeligt, at dyrene de er lige ude for døren. Og så er der altså også parker med dyr, som den her. Brune bjørne. Nogle de er ikke så meget for det, andre de synes, det er fantastisk. I kan være ganske rolige, vi hører aldrig om problemer med det. Og sådan bjørne som dem her, de ønsker egentlig heller ikke at komme i nærheden af menneskerne. Så de holder sig som regel godt langt inde i skoven, og der skal man sådan gå godt derind for at komme i nærheden af det. Så har man lyst til det, så kan man så også se, om man kan være heldig at spotte sådan en kær ven som den her. I kan bo i nationalparker, men I kan også bo i det, der hedder state parks. Og det er egentlig meget i samme boldgade som nationalparkerne. Det er enkle pladser, det er uden faciliteter og opkobling og så videre. Så det er som regel bare lige sådan en plads, I har lov til at holde på her i stateparken. Men til gengæld, så kan I altså som regel bo til $10-15 lige midt i naturen her. Så det er altså lidt den her samme oplevelse som at bo i en nationalpark. I får det billigt, der er ikke en masse faciliteter, men I bor altså lige midt i naturen. Så overvej nogle af de her stateparks, de er altså også rigtig, rigtig smukke, mange af dem. Og så er det sidste overnatningsform. Det er altså det, der hedder Harvest Host. Og det er sådan lidt sjov størrelse, fordi der kommer man senere og bor på små gårde, ranches, bryggerier, vingårde, sågar. Altså steder, som ikke er en decideret campingplads, men hvor I får lov til at holde et sted på deres grund. Og der kan man så simpelthen lige stå op til
gårdlivet, for eksempel hvis det er en ranch, I bor på, og kigge ud på hestene, eller bisonokserne, eller hvad de nu har, det pågældende sted. Ret sjovt, og man betaler så $75 for et medlemskab i et år, og så ordner man altså gratis på alle de Harvest Host, man har lyst til. Man anbefaler dog, at man lige går ind og køber noget i deres butik. Fordi de fleste af de her steder, de har altså en lille butik, hvor de sælger noget af det, de producerer. Så er det et bryggeri, så sælger de nogle af deres egne øl. Er det en vingård, så sælger de noget af deres egen vin. Og i og med, at man overnatter der gratis, så er det sådan lige god stil og kutume, at man måske lige går ind og handler lidt der. Men skænkel, så har man jo fået en gratis overnatning. Og jeg vil sige, bor man nu på en vingård, så synes jeg da heller ikke, det er værst, at man lige kan gå ind og købe en flaske vin, og så kan man så sætte sig herud og sidde og nyde den, mens man sidder og kigger ud over de vinstokke, der har lagt roer til vinen. Det er altså ret fedt lige at kunne sætte sig ud og enten tage morgenmaden her, men altså også lige sætte sig med en god flaske vin om aftenen og kigge ud over vinmarkerne. Det synes jeg er ret fedt. Så overvej de her Harvest Host. Det er en sjov og lidt anderledes overnatningsform derover. Og det var altså de her fire muligheder, der var. Korea, som er den her lidt mere klassiske campingplads, national og state parks, som er lige midt i naturen, og så de her Harvest Host, som er de her sådan lidt mere lokale, hvor man bor ved nogle lokale ranches, bryggerier, vingård osv. Og mange siger, jamen, skal vi så bestille dem på forhånd, eller kan vi bare lige køre rundt og så droppe ind? Jeg siger, nationalparker og til dels state parks, især i højsæsonen, dem skal I simpelthen bestille på forhånd, eller så skal I være ualmindelig heldige, hvis I skal kunne komme frem der og så få en plads. De er som regel booket lang tid forinden, og det er altså rigtig godt det med at sidde klar og bestille dem næsten på dagen, hvor de bliver frigivet, så man er sikker på at få pladsen der, hvor man skal afsted, især hvis det er i højsæsonen, man rejser. Til gengæld så som sagt, så bor I altså billigt med den bedst mulige beliggenhed. Korea og Harvest Host, dem vil I sagtens kunne finde nogle af undervejs, men I kan også risikere, at nogle af dem er udsolgt, og det betyder, at man risikerer lige at skal køre lidt længere, end man måske lige har planlagt for at komme til overnatningsstedet, eller måske at lige det sted, man har drømt om at bo, eller det sted, der havde de faciliteter, man lige har drømt om, det er booket op. Så der er ingen tvivl om, at hvis man har nogle konkrete ønsker til der, hvor man skal bo, så kan det være en god idé at bestille det på forhånd. Det var lidt om pladserne, og så skal man også køre mellem de her overnatningssteder. Og der vil jeg bare lige komme ind på sådan et par små tips og sådan generelle oplevelser. Det er ligesom at være on the road i USA i en autocamper. Rigtig mange spørger, er en autocamper ikke svær at køre i? Og der vil jeg bare sige, nej, det er den altså ikke. Ikke i USA og Canada i hvert fald. Vejene de er store og brede. Det er altså ikke som Sydeuropa med små snørklede veje. Noget af det mest snod, man kommer ud i, det er sådan noget som det her, som godt nok snor sig, men som I kan se, så er vejene altså gode og brede, og I kan fint komme rundt i en autocamper. Sørg for at afsætte god tid, og planlæg ikke alt for lange stræk, fordi I kører altså ikke så hurtigt i en autocamper, som I gør i en almindelig bil. De kan godt komme op og trække 100 km, også lige på den gode side af 100 km i timen, men jeg anbefaler ikke, at man kører mere end 80 km i timen, og det er fordi, hvis den kommer op på de der 100 i timen, så presses motoren lidt, og så kan det godt larme en del. Så som regel giver det den bedste oplevelse, at man ikke kører mere end 80 km i timen, og der er altså også nogle steder, hvor man kommer ned og kører endnu mindre i timen. Til gengæld, så synes jeg, at det, at man ikke kører så hurtigt, det gør altså også, at man nyder turen og landskabet endnu bedre. Man sidder godt og højt og har en flot udsigt og kører igennem naturområder som det her, og drøner man nu afsted med over 100 i timen, så får man ikke set det så godt, men når man ligger og kører der med 60, 70, 80 km i timen, så ser man det endnu bedre. Der er nogle steder, hvor det går lidt op, og det er klart, at her kører en autocamper langsommere, men motoren er altså stor, så den skal nok kunne trække op af bjergvejene også. Kører man i autocamper, så klart den ikke trækker ikke lige så hurtigt som en bil, så man kan godt nogle gange lige få skabt en lille kø, men så hold ind til siden. De er altid gode til at lave masser af små holdepladser, som den I ser her, hvor man lige stopper, måske bare lige stopper ind i 5 minutter, og så kom det lige ud, og så er udsigten som regel også fantastisk. Så jeg synes egentlig kun, det er kærkommet med sådan et stop undervejs i de her naturområder. Apropos det her med at køre op af bjergene, så vil mange måske også sige, hvor langt kører sådan en egentlig på literen. Og der vil sige, sådan en god vejledende, det er sådan cirka 4 km på literen. Men det er klart, det varierer både afhængig af type. Det er klart, jo større en autocamper, jo kortere vil den køre på literen. Der er der ikke et kæmpe forskel på dem. Og så afhænger det selvfølgelig også af terræn. Fordi skal I op og køre i bjergveje som den her, så er det klart, så kører I kortere på literen, end hvis I kører ud af lige landevej. Men sådan som regel på sådan en rejse rundt i USA, så ligger folk med, at de kører sådan omkring de der 4 km på literen. Og der er så godt at være opmærksom på, at benzinen i USA, den koster altså cirka det halve af i Danmark. Så det kan godt være, at det ikke lyder meget, men sådan prismæssigt, så er det som regel ikke
benzinbudgettet, der ligesom vælter det hele, fordi det svarer til, at I kører i en dansk bil, der kører 8 km på liter, når I sådan skal regne budgettet ud. Husk det her med at afsætte god tid, fordi I altså også gør mange stop undervejs, og så bliver oplevelsen altså bare endnu bedre. Kommer man igennem flotte naturområder, som jeg typisk gør, når man kører i en autocamper, så er det altså rigtig fedt det med, at man lige kan stoppe ind, og så sidde og tage frokosten her, og bare lige nyde den her flotte natur, man kommer igennem, i stedet for at drøne lige forbi den, og videre til det næste sted. Undervejs, altså synes jeg i USA, det er en oplevelse at se de steder, man overnatter, men det er virkelig også en oplevelse, alt det, der er imellem overnatningsstederne, for der er en fantastisk flot natur. Og så er der så også rigtig gode muligheder for at komme ud og se dyrelivet. Her er det for eksempel ved Highway 1, hvor man kan stoppe ind og se søelefanter i deres naturlige miljø. De er ikke hegnet eller noget, de ligger simpelthen bare her på stranden. Det er her, de bor, fordi de lever i Stillehavet lige ud for. Og der er igen ret fedt det her med, at man kan tage sig god tid, og man kan stoppe ind og se på dem. Og ja, måske lige udnytte, at man har køkkenet med at lige stå og få en kop kaffe eller en kold cola, mens man siger hej til de her kære søelefanter. Kører man ind igennem landet, jamen så kommer man der mere øde ørken og sådan noget, men der kommer der også sjove oplevelser. Gamle Route 66-strækninger og byer som Oatman her, hvor tiden simpelthen bare har stået stille i 100 år eller sådan noget. Og, jamen altså, det minder om noget fra en gammel westernfilm og med æsler, der går frit i gaden, og det er bare sådan en sjov kontrast til nogle af de der mere moderne byer, man også finder rundt omkring derovre. Og igen, et hav af naturoplevelser. Det kunne være sådan noget som Horseshoe Bend her, som er sådan en, at det er ikke der mange, de typisk kører efter og overnatter derved, men det er bare rigtig fedt, når man lige kommer der forbi, og så tager sig tid til lige at stoppe ind her, og lige bruge en time på at kigge ud over Coloradofloden, hvor den slår den her flotte hesteskå. Så afsætter I ekstra god tid, og tager ikke for lange kørestræk hver dag, så får I altså også bare en ekstra god oplevelse af USA og Canada. Og så et godt tip er, afsæt altid mindst 2 nætter de steder, I skal se noget. En overnatning kan være fint de steder, hvor det simpelthen bare er et stop på vej, og ikke skal se en masse det sted, I overnatter, men til at dele turen over, så er det fint. Men alle de steder, hvor I skal se noget, f.eks. i en nationalpark, så er det altså mindst 2 nætter, fordi normalt så kører man videre, efter man har spist morgen, og kører morgenen formiddagen der, så man når ikke at se noget den dag, det sted man overnatter. Og så fordi man har en køretur, og afstanden er lidt store, og man gør de her stop undervejs, så hedder det så ofte først frem, sidst på eftermiddagen, før man er fremme. Så skal man måske lige have startet op i grillen, og har lavet lidt mad, og sidder nyde en god middag under åben himmel, og så får man egentlig ikke set meget af det sted, man overnatter den dag. Man har haft en masse fantastiske oplevelser på vejen dertil, men er det så en nationalpark, så er det sådan, at de kører videre igen næste dag, så sørg for at afsætte mindst 2 nætter, så I har en dag dagen efter til det, I skal se det pågældende sted. Og nogle steder skal I måske bruge endnu bedre tid end de 2 nætter. Så husk endelig det. En nat er kun de steder, hvor det er et stop på vejen. Alle de steder, hvor I skal se noget, mindst 2 nætter. Så hellere vælge noget fra, og så have bedre tid de steder, I så tager med. Yes. Og så vil jeg bare tage lidt omkring turforslag, fordi vi har nogle sådan tilpassede turforslag, som er egnet til at køre i autocamper i USA og Canada. Og de ligger altså inde på vores hjemmeside, sender gerne en link til jer. Her er bare lige et lille screenshot derinde fra, der ligger mange flere ture end den her, men bare lige et lille udvalg af dem, der ligger. Og så kan man altså trykke sig ind og finde inspiration derinde. Og så kan man for eksempel trykke ind på turen, I har øverst herop, det vestlige USA's højdepunkter i autocamper, 16 dage, og når man så trykker derind, så ligger der simpelthen dagsprogrammer med forslag til en rute, man kan køre, og når man trykker ind på de enkelte dage, som for eksempel her på dag 10, hvor man kører til Bryce Canyon, så ligger der altså forslag til, hvad man kan se på vejen, der ligger information om, hvad man kan se det sted, man overnatter, og der ligger med sandt også forslag til til en campingplads, man kan bo på. Så ligesom samlet noget, der er rigtig godt i forhold til det at køre i autocamper. Et godt tip kan dog være, at jeg anbefaler ofte, at vi tager det lægger ruten ud for jer, så det kan være en god inspiration, men rigtig mange har behov for at justere den lidt, og det kan man sagtens gøre, og det er simpelthen bare et oplæg til, hvordan en rejse kan se ud. Og et godt tip kan være at lægge nogle ekstra overnatninger ind, for vi har afsat 2 nætter af fin tid nogle steder, men der er også andre steder, hvor man kun har 1 overnatning, og hvis det nu lige var et af de steder, I gerne vil opleve, så skal vi selvfølgelig sørge for at lægge ekstra overnatninger ind. Så regn med, det kan være godt lige at lægge nogle ekstra nætter ind i forhold til de her turforslag, så får I som regel endnu bedre oplevelse. Men tag endelig fat i mig, så hjælper jeg også gerne med, hvordan den helt rette rute kan sættes sammen til jer. Og nu har jeg talt rigtig meget praktisk information, så jeg vil godt bare lige slutte af med sådan lidt rejsebilleder og lidt inspiration. Og bare lige tage et eksempel på at sige, hvis I nu kører en tur, som den vi har her, det vestlige USA's højdepunkter i autocamper, hvad er det så for nogle oplevelser, man kan få ud over det at køre i en autocamper? Jamen, så vil man altså kunne se San Francisco, som I ser her, som er en
fed og moderne storby, men også med flotte gamle viktorianske huse fra 1800-tallet, som I ser her. Og overvej det her med at starte turen derinde, og så overnat inde i San Francisco, kan gå ned og sige hej til søløverne, der ligger og daser nede i havnebassinet ud for Pier 39. Igen det her med, at man kan se dyrene i deres naturlige miljø. Bagefter kører en tur ned ad Highway 1, der simpelthen er en af verdens smukkeste kyststrækninger. Og nogen vil sige, ej, den skal I ikke køre i autocamper, fordi at vejene snor sig lidt, og det går også en lille smule op nogle steder. Jeg synes, den er fantastisk at tage i en autocamper. Fordi ja, det kan da godt være lige ind imellem, at så I lige får samlet et par biler bag jer. Men så holder I bare ind. Der er simpelthen holdepladser mere end hver halve kilometer, hvor man lige kan holde ind i siden, og så kan man stoppe ind på en plads som den her, hvor billedet her er taget. Og så har man sådan her fantastiske udsigt over Stillehavet med den her rå klippe kyst, hvor bølgerne slår ind over, og virkelig, virkelig bare en smuk strækning. Og så igen det fede, I har jo køkkenet med jer, så I kan jo simpelthen tage kaffepausen, frokosten eller hvad I nu ønsker herinde på en af de her holdepladser nede af Highway 1. Det er altså super fedt. Videre ned til Los Angeles. Og man kan sige, at storbyerne er typisk ikke det, man vil tage, når man er i autocamper. Nogen kan vælge den fra, men Los Angeles er sådan en rigtig bilby, så den kan man sagtens komme ind i autocamper. Og så har den altså også nogle fantastiske strande, som I ser her, så mange, der går efter naturen, også godt kan lide super gode strande. Og for eksempel kan man tage en tur ned til Santa Monica med den her kendte Santa Monica Pier, den her gamle mole, som I ser her med det her Tivoli ude på molen. Kører man ind i landet, jamen så kommer man blandt andet forbi den gamle Route 66 og kan altså stoppe ind med nogle af de her gamle gasstations, nogle af de her gamle diners, som bare har lagt der i 70 år og ikke har ændret udseende siden. Og det er bare sådan en sjov kontrast, hvor man kommer fra de her moderne byer ude ved kysten, og så kommer ind nogle steder, hvor tiden bare har stået stille siden 1960. Fed oplevelse. Videre ind til nogle af nationalparkerne, til Grand Canyon, som jeg synes bare sådan et must, at jeg synes på et eller andet tidspunkt i livet, der skal man altså bare have den oplevelse med, at man skal stå og kigge ud over Grand Canyon, for den er så kæmpe, kæmpe stor, at det, du kan ikke beskrive det måde, du skal simpelthen stå der for at forstå det, og når man så står der, så lige for man ikke forstår det alligevel, for hold da op, hvor er den stor og imponerende. Og videre til mindre kendte naturoplevelser, som for eksempel Antelope Canyon, hvor man kan komme ned og gå i sådan nogle røde, orange, gullige gange ned under jorden, hvor der er en lille revne oppe i toppen, og når midt på dagen, når solen står højt, så skaber den altså sådan en fantastisk lys ned i de her gange, hvor ja, vandet igennem millioner år, som har skabt de her gange ned under jorden. Fantastisk flot oplevelse. Videre til Bryce Canyon, hvor de her flotte farver, de fortsætter, men hvor det ikke er gangen under jorden, man går i, men i stedet sådan nogle klipper i gule, røde, orange nuancer, der venter en. Fantastisk flot nationalpark. Og så det sjove er, at så kører man en time fra Bryce Canyon, som er bar og rå med de her søjler, og så kører man bare lige en time, og så er landskabet lige pludselig helt anderledes, når man kommer til Zion, som er den her frodige dal, hvor de her klippesider, de står meget stejlt på hver side. Vi videre til Las Vegas, som var en by, man sagtens skal tage i en autocamper, og bare en vanvittig by og en sjov by at besøge, fordi den er så anderledes end alle andre byer her i verden. Der får man så bare nogle sjove oplevelser i Las Vegas. Den er skør, og den er vild, og den er anderledes. Videre til Sequoia, som jeg også har med før, hvor I har de her redwoodstræer, altså verdens største træer, og hvor I så bare kan gå iblandt dem og føle jer meget, meget lille blandt de her naturskabte giganter. Og så slutte turen oppe ved Yosemite, hvor I finder de største vandfald i Nordamerika. Dem med mest vand, de ligger over ved østkysten ved Niagara Falls, men dem med det højeste fald ligger altså her i Yosemite. Og så kan man altså lige stille sig op her og stå på kanten og se, hvor de her mange, mange tusind liter vand, de altså fosser ud over kanten hvert minut. Og bor man så helt ind i nationalparkerne, som vi talte om tidligere, jamen så kan man sgu ud og tage solopgangen eller solnedgangen lige midt i naturen og få en ekstra god oplevelse af de her nationalparker. Så det var bare lige sådan, det var ultrakort. Vil man gerne vide mere omkring for eksempel det vestlige USA, så holder vi her i starten af november et foredrag på det, som I kan tilmelde jer ind på vores hjemmeside. Men det var bare lige for at give en appetitvækker, at når I så kører rundt i en autocamper, for eksempel i det vestlige USA, vælger I det de turforslag, vi har derinde, så er det altså oplevelse som det her, der venter jer. I kan sagtens tage det i bil og med hoteller også, så hvis det er autocamper, I får ud af, det er nok ikke også alligevel, så hjælper vi gerne med en tur, hvor I tager fly, bil og hotelovernatninger i stedet for. Ellers så håber jeg, I er blevet lidt klogere på det her med at køre i en autocamper. Måske er jeg blevet afklaret med, om det er den rette løsning for jer. Og hvis I er bestemt på det, måske er blevet klogere på, hvorfor en model er den rette for jer. Ved lidt mere omkring, hvad I skal være opmærksom på, når I skal bestille, når I skal hente autocamperen. Og også dermed, hvorfor nogle overnatningsmuligheder der er. Og hvordan man måske tilrettelægger den bedste tur. Lige sådan et par afsluttende bemærkninger. Husk,
altid det her med at bestille en pakkerejse ved os, så er I altså sikre, både hvis covid-19 kommer til at fortsætte med at drille. Nu regner vi med, at vi er ved at være på den anden side af det, og hvis man er færdigvaccineret i hvert fald, så kan man fint rejse til både USA og Canada her til 2022. Det bør ikke blive noget problem, men skulle der lige pludselig komme et eller andet, hvor de ændrer mening, og man alligevel ikke må det, så går vi altså ind og dækker for hele pakkerejsens pris, når I køber den ved os. Og I er altså også sikret i tilfælde af konkurs, så går luftfartsselskab, autocampudlejer konkurs, så er det altså ikke jer, der hænger på regningen, der kan vi altså kvitterfrit gå ind og booke jer om til noget andet. Og så sender jeg altså lige den her mail i morgen formiddag med mine kontaktinformationer. Selve optagelsen af foredraget, den kan altså godt lige gå en uges tid, før den kommer. Så den behøver I ikke skrive til mig med i morgen, hvis ikke I har fået den der. Der kan altså godt lige gå en uges tid, men den skal nok lige komme, så I kan gense det, eller måske se det sammen med andre medrejsende. Men ellers så må I altså meget gerne kontakte mig, hvis I har spørgsmål til noget af det, jeg har gennemgået. Eller hvis I kunne tænke jer at snakke omkring jeres rejse, så hjælper vi som sagt meget gerne med at få sat den helt rigtige rejse sammen til jer. Eller så håber jeg, at I har fået noget ud af det, selvom som jeg siger, det var på nogle punkter, synes jeg, et lidt halvkedeligt foredrag, fordi der var ikke helt så mange oplevelser, der var meget praktik. Men som sagt, vi gerne have mere snak om oplevelserne, så kan I tilmelde jer et af de her mere destinationsspecifikke foredrag, vi også har på hjemmesiden. Men så håber jeg, at I har fået noget ud af det, blevet lidt klogere på det her med at køre i autocamper i USA og Canada. Og så vil jeg åbne op for lidt spørgsmål. En spørger, om man skal være medlem, og det behøver man ikke. Men det er sådan, hvis man er medlem af FDM og leger en autocamper ved os, så får man 500 kroner rabat. Og det uanset om det er Cruise America eller Roadbear, I vælger. Så der er en fordel ved at være medlem. Og vi har til med et tilbud lige nu, at hvis man køber en rejse herinde, så får man første års medlemskab til halv pris, 330 kroner. Så de fleste vælger, hvis ikke de er det, at blive medlem, fordi de så faktisk får en større rabat på rejsen end selve udgiften til medlemskabet. Og en spørgsmål i forhold til børnevacciner. Og vi mangler at se, hvad amerikanerne siger. Det kanadierne har sagt, det er, at børn 12 år og derunder, jeg mener det 12 år, det skiller mig ikke lige helt hænge op, det mener det lige 12, jeg kan ikke huske, om det er 12 og derunder eller under 12, de må gerne rejse ind i Canada med færdigvaccinerede forældre. Det er sådan, at man skal stadig lige have en test, som det er lige nu, inden man rejser ind, og man skal lige ind og uploade noget dokumentation på, at man er færdigvaccineret, men det skal vi selvfølgelig nok give jer information omkring, hvor I kan gøre det, men ellers så kan børn under 12, så kan de altså rejse med færdigvaccinerede forældre ind. Vi mangler at høre, hvad amerikanerne gør, men jeg håber og tror, at de gør noget tilsvarende. Og mange har fået god inspiration med, det er jo dejligt at høre. Og en spørger, hvis nu der sker nedbrud eller et eller andet undervejs, jamen der er simpelthen sådan et 24 timers nummer, man kan ringe på til autocamp-udlejeren, og så ringer man selvfølgelig der, hvis den lige pludselig ikke kører. Det er godt nok sjældent, vi hører om det, fordi det er fine, ordentlige camper stadigvæk, men skulle der lige pludselig ske et eller andet, jamen, så er der så et nødnummer, man kan ringe på. Det kan man også potentielt ringe på, hvis der lige pludselig et eller andet, man ikke kan få til at fungere, ikke kan huske, hvordan generatoren virker. Jeg anbefaler, at man lige bruger appen og går ind og slår op der, men kan man stadig ikke finde ud af det, så er der altså et nødnummer, man kan ringe på. Yes, og ellers så skal jeg lige se, så har der vist været fin information med. Jamen det var godt, det var noget, I kunne bruge. Og hvilke ruter er foragtige i februar? Og der vil jeg nok sige, de sydlige, fordi den nordlige del af USA, og især op i Canada, der har du altså sne om vinteren og rigtig meget af den. Så der er ingen tvivl om det med at holde sig nede i Californien, den sydlige del af Californien, holder sig helt nede sydpå, nede i sydstaterne. Altså Florida er jo et fantastisk tidspunkt, og de har jo højsæson i vintermånederne, fordi der er masser af sol og varme, og du kan også sagtens tage nogle af sydstaterne ned igennem Louisiana, Mississippi, New Orleans og ind igennem Texas og så videre over til Arizona og Californien. De områder kan du sagtens tage i februar. Rykker du noget længere nordpå, så skal du begynde at forberede på, at der kan komme lidt sne, men det er jo det sjove. Det er så stort et land, at du kan sagtens have sne nogle steder, og så kan du have 25 grader andre steder. Nu skal jeg lige prøve at se. Og du spørger med tyfoner i Midtvesten. Det er umiddelbart ikke noget, man behøver at være bange for. Du kan have i, det er sådan rigtig meget ved at sige, sådan Florida, måske lige del af sydstaten, ned omkring New Orleans, og den del af det, Louisiana, Mississippi, hvor og så dele af syd, østkysten, der bliver ramt af orkaner ind imellem, når vi rammer det, som regel sådan hen i slutningen af
august, nogle gange ind start september. Så de områder, man skal til, så kan man overveje at gå udenom dem, så man ikke lige rammer på det der. Men ellers så resten af USA er ikke noget, der typisk er ramt. Man kan selvfølgelig ikke love noget i forhold til vejr og vind, men det er godt nok sjældent, vi ser, at resten bliver ramt. Midtvesten er ikke umiddelbart et område, man behøver at være bekymret for. Der kan komme snestorm om vinteren, men ellers så ikke. Og der er en, der spørger, om vi kan hjælpe med selve campingpladserne. Dem skal man godt nok ind selv og bestille. Hvis man bor på at køre bil og bor på hoteller osv., så kan vi hjælpe med at booke. Men campingpladsen, der skal man godt nok ind, for eksempel direkte, hvis man skal bo i. Jo, simpelthen så skal man ind på Nationalparkens hjemmeside og booke den derinde. Men vi skal nok hjælpe med de links, hvor I kan gå ind og gøre det. Og der er en, der spørger, hvor høje børn skal være for ikke at sidde i autostol. Og der har amerikanerne det jo sådan, meget at hver stat bestemmer sit. Så der er jo simpelthen stater, hvor at børn på 8, de skal sidde i autostol. Og der er stater, hvor at når de er 3 år, så behøver de ikke at sidde i en autostol. Så det er meget statsspecifikt, det der. Men jeg skal nok lige hjælpe med det, hvis du kan fortælle mig senere hen. Så kan du godt hjælpe med at slå op og se, hvordan reglerne er der, hvor I skal rejse hen. Og en spørger, hvis man nu skal til det sydvestlige USA, er ikke glad for varme, hvornår man skal rejse. I bund og grund kan du rejse til det sydvestlige USA året rundt, men skal du i nogle af nationalparkerne, som man typisk gør i sin autocamper, så vær opmærksom på, at nogle af nationalparkerne ligger lidt højere, så der kan du så godt have sne inde i Yosemite og Grand Canyon og så videre om vinteren. Men så vil jeg sige, gå efter forår, gå efter hen på efteråret. September synes jeg er en rigtig god måned. Maj er en god måned. Der kan dog stadig blive varmt inde nogle steder, så hvis man gerne vil have det lidt mere mildt, så synes jeg april og oktober kan være et par gode måneder. April kan være lidt køligere, men så er der til gengæld rigtig meget vand i vandfaldene i Yosemite for eksempel, og det hele det blomstrer, hvor når det kommer hen senere på efteråret, så kan det være brændt lidt mere af ovenpå en varm sommer, men til gengæld lidt sådan varmere temperatur. Så jeg synes april og oktober kan være fint, hvis ikke du skal have for meget varme, og ellers er man ikke afhængig af skoleferien og gerne vil have sådan en fornuftig varme, uden det skal være stejende hit, så synes jeg maj, start juni og så september kan være en rigtig fin måned til den del. Og en nævner noget med leje af busser. Dem har vi godt nok ikke nogen aftaler på, nej. Man kan leje sådan en minibus til 12 personer. Dem kan vi leje, men ikke større end det. Og en spørger, hvornår amerikanerne holder ferie. Det gør de som regel fra, jeg husker ikke sagt det dato, det er lidt forskelligt fra år til år, men som regel fra en eller anden gang hen midt juli, og så hen i løbet af august også. Så vil man undgå det, så slut juli, første halvdel af august, kan være god at komme udenom. Så tror jeg måske fik det med, eller så må I endelig lige skrive ind, hvis der er flere spørgsmål. Ellers så som sagt, så kommer der altså en mail i morgen, og så skriver I altså bare lige til mig, hvis I kommer i tanke om noget, eller ringer til mig. Det er I meget velkommen til. Men ellers så er jeg glad for at høre, at det er i hvert fald en del af, at I har fået noget god inspiration med, og det er noget, I kunne bruge. Og jeg håber, I bliver fristet til at komme over og udforske USA og Canada, måske i en autocamper. Det er i hvert fald en fantastisk oplevelse, vil jeg i hvert fald sige. Så jeg vil gerne sige tak for nu, og rigtig god aften.